Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. Jeg hedder Filippa, og jeg er ny på YouTube. Og i dag der vil jeg lave et Get to Know Me tag, og det er et tag, som siger lidt om en selv. Og så tænker jeg, at det er en ret god start. Og undskyld, jeg hele tiden piller min hår. Det er sådan en lortevane, og det er pisse irriterende. Men undskyld for det. Men lad os egentlig bare til at komme i gang. Det første spørgsmål er, har du et mellemnavn? Og ja, det har jeg. Jeg hedder Filippa Sovol Mørkholdt, og så er det Sovol. Er jeg ret sikker på. Så ja. Spørgsmål nummer 2 er, hvad er dit yndlingsfag i skolen? Og idræt, tror jeg det må være. Det er det, jeg interesserer mig mest for. Spørgsmål nummer 3 er, hvad er din yndlingsdrik? Og det må være chai latte med chokolade. Det er så godt, virkelig. Og så må det være Ribe sodavand. Det er noget, jeg tror kun, man kan få det på Langeland, men jeg elsker det virkelig. Det er så dejligt. Spørgsmål nummer 4 er, hvad er din yndlingssang i øjeblikket? Og det ved jeg faktisk ikke. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Så det kan jeg desværre ikke svare på. Spørgsmål nummer 5 er, hvad du kalder dine børn? Og jeg har ikke... Min hjerne roterer ikke vildt hurtigt. Og jeg husker lidt som en guldfisk, og jeg er ikke så god til det der med at tænke. Så så langt er jeg ikke kommet i livet nu. Spørgsmål nummer 6 er, hvad går du til sport? Og jeg går til håndbold og til fodbold. Så ingen forklaring, så vi ikke kigge sådan på mig. Spørgsmål nummer 7 er, hvad er din yndlingsbog? Og jeg læser ikke sådan. Altså det er ikke sådan, det er ikke sådan, at nu sætter jeg mig til sådan, nu vil jeg læse, ikke? Jo, så nogle gange kan jeg godt have det sådan, men det er ikke sådan, det er ikke noget, jeg sådan gør sådan. Men hvis jeg skal vælge, så skal det være en bog, der hedder Skammerens datter, og den kan jeg i hvert fald rigtig godt lide, så ja. Spørgsmål nummer 8 er, hvad er din yndlingsfarve? Og blå. Ej, det er hemmeligt lige nu. Okay. Blå, pink og gul, så det er jo bare super hyggeligt. Spørgsmål nummer 9 er, hvad er dit yndlingsdyr? Søkøer. Ej, jeg elsker søkøer, det er virkelig livets dyr. Alle burde elske dem. Folk siger, de er fede og undervandsdyr, men de er fucking nuttede, og jeg elsker dem. Okay, så det. Okay. Spørgsmål nummer 10 er, hvad er din yndlingsparfume? Og det er den pink udgave for Ralph Lauren. Jeg ved ikke, hvad den hedder, men oh my fucking god, den dufter godt. Ja. Hvad er din yndlingsferie? Og det må helt klart være noget, der hedder Playitas. Jeg elsker Playitas. Det er, hvis I ved, hvad La Santas Sport Club La Santa er. Det er det samme, bare lidt nyere. Og det er pisseskæg. Man kan lave sport lige hvad man har lyst til. Om man vil lave vandpolo, eller fodbold, eller håndbold, eller hvad fanden man nu har lyst til. Så er det bare det, man gør. Lige når man har lyst. Spørgsmål nummer 12 er du gået ud af skolen? Og nej, det er bestemt ikke at gå i 6. Spørgsmål nummer 13 er, har du været ude af Danmark? Og det synes jeg er et lidt underligt spørgsmål, men ja, selvfølgelig har jeg været ude af Danmark. Jeg ved ikke, altså ikke sådan for at nedgøre nogen, men jeg tror ikke, der er nogen, der ikke har været ude af Danmark. Og du skal ikke sige nyfødte, okay? Nå okay, men det tror jeg i hvert fald ikke, der er. Sofie. Spørgsmål nummer 14 er, taler du andre sprog end dansk? Og ja, det gør jeg. Jeg kan i hvert fald tælle til 10 på nogle af sprogene. Jeg prøver lige at nævne dem. Spansk, tysk, fransk. Har jeg sagt tysk? Ej, se. Det der med hukommelse. Jeg prøver lige. Spansk, tysk, fransk, engelsk. Så er der et til sprog. Og norsk. Ja, dem kan jeg i hvert fald tælle til 10 på. Og så kan jeg tale så kan jeg tale en lille smule norsk og en lille smule tysk og engelsk og så dansk. Men spansk og fransk, det er ikke lige noget, som jeg sådan kan tælle
udover. Spørgsmål nummer 15 er, har du nogle søskende? Nej, det har jeg ikke. Jeg er enebarn, men det er jeg helt tilfreds med. Ja. Selvfølgelig kunne jeg godt tænke mig en søster eller en bror, men det er ikke noget, der irriterer mig. Spørgsmål nummer 16, hvad er din yndlingsbutik? Og hvis det er make-up, så er det MAC og Makeup Drugstore, så er det Maybelline, og hvis det er tøj, så er det Abercrombie & Fitch. Spørgsmål nummer 17 er, hvad er din yndlingsrestaurant? Og det må helt klart være Tiptellet. Det er noget i København, hvor man kan bo, og så kan man også spise der, og man kan spise sushi der. Oh my fucking god. Og så kan man sidde på sådan nogle gynger sådan. Ej. Nå, okay. Og ja, det kan jeg i hvert fald rigtig godt lide. Spørgsmål nummer 18 er, kan du lide skolen? Nej, eller ja, eller en blanding. Nogle gange et. Det er lige meget. Spørgsmål nummer 19 er, hvem er din yndlings-YouTuber? Og det er Louise fra Louis Living. Hun er virkelig fucking god. Og gå ind, jeg kan lige prøve at se, om jeg kan smide et link ned i beskrivelsesboksen. Og så gå helt klart ind og fucking tjekke hende. Oh my fucking god, hun er så... Spørgsmål nummer 20 er, hvad er din yndlingsfilm? Og det er En flænge i himlen. Jeg elsker den film, så ja. Yeah. Og undskyld, hvis I lige kan høre en larm i baggrunden. Det er min fede lorteveninde, Sofie. Det rammer min blære. Spørgsmål nummer 21 er, hvad er din yndlings-tv-serie? Og det er My Little Pony, Limbo og Panda Kids. I kommer nok til at få at vide hen af min kanal gange. Hvorfor jeg kan lide My Little Pony, og ja, lang historie. PC eller Mac, og helt klart Mac, jeg elsker Mac, eller altså ikke Mac-butikken vel, men ja, MacBook og Apple-mærket. Ja, Apple-mærket. Spørgsmål nummer 23, hvilken mobil har du? Og jeg har en iPhone 4S i hvid, og jeg køber ikke en ny lige forløbet, fordi at Filippa, hun er så god til at smadre sin mobil. Så jeg tror ikke lige, at jeg køber en ny lige forløbet. Spørgsmål nummer 24. Hvor høj er du? Og jeg er 1,58,5 eller 59. Det ved jeg faktisk ikke, men ja. Så det er ikke vildt højt, men det er heller ikke vildt lavt. Så ja. Spørgsmål nummer 25. Har du nogle kæledyr? Og ja, baggrund in the background. Mit marsvin morgenhår, og elsker ham. Og så skal jeg snart have en hund, så det er jo bare så hyggeligt. Det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen. Og så selvfølgelig like og alt det der. Så må også meget gerne abonnere. Og ja, så håber jeg, at I vil følge med på min kanal. Skriv meget gerne videoforslag ned i kommentarboksen. Og så tak fordi I så med. Hej hej!